Jeg hedder Tobias Skov Pedersen. Jeg er tømrer. Jeg går på København Teknisk Skole, Tæbevej. Jeg er ansat i tømmerfirmaet N.A. Nielsen & Søn i Ballerup. Jeg har været i erhvervspraktik flere gange som tømrer ude i mit lærerfirma, eller det firma, hvor jeg er ansat nu, mit gamle lærerfirma, hvor jeg har taget hele min uddannelse. Og så derigennem blev jeg tilknyttet til en teknisk skole, som så blev herude på KTS. Der var mange, der havde lidt fordom om det, fordi at det er typisk den holdning i befolkningen, at dem, der går på teknisk skole, det er dem, der ikke har snittet tænder. Så der var mange, der råbte vagt i gevær og var lidt påpasselige ved det i forhold til, at de var bange for, at det skulle gå helt galt. Men det synes jeg ikke, det har gjort. Og også fordi, at jeg havde fået gode karakterer fra folkeskolen. Og så er holdningen i befolkningen lidt blandt folkeskolelærer og forældre, at så skal man gå på gymnasiet. Valget kom af, at jeg var rigtig glad for det derude i erhvervspraktik. Jeg synes, at det var fedt at kunne bruge hænder og hoved i sammenhæng og til at bygge noget og føre noget ud i livet. Man kunne se det, man lavede, ikke bare bytte til en rapport eller til en blækregning, og man kunne få noget for hånden. Og det synes jeg var fedt. Jeg regner med at skulle læse til ingeniør næste sommer. Efter jeg har været i militæret til august, der er WorldSkill til juli. Så det er sådan de umiddelbare planer. Det har betydet rigtig, rigtig meget fagligt, men det har også betydet meget personligt. Og hvis vi skal starte med det faglige, så er det blevet hurtigere af det. Jeg har lært meget med værktøjshåndtering. Vi bruger en del elværktøj, som jeg også er blevet meget bedre til at bruge. Og ja, det der med at skulle lave godt arbejde rigtig hurtigt, det er også noget, man kan bruge i virkeligheden. Og på det personlige plan, så har det jo været en kæmpe stor oplevelse. Og rigtig glad for det, og man er også stolt, når man vinder. Hvis man gerne vil lære noget teori, og lære at fordybe sig i noget, og bruge det i praktik, og det der med at bruge sine hænder og sit hoved i sammenhæng til at bygge noget, så synes jeg, man skal vælge teknisk skole.